Velkommen til Jeg sagde det jo for 20 år siden show. I dag med Rasmus Foss Jensen. Rolig nu, sagde det for 20 år siden vært. Hold nu kæft til multiretard til en fuld spase på LSD, din fede horunge, som bliver knippet af en ged i røven i Overhytterby. Louis Krølle. Hold nu kæft, Lider Jane. Din fede mongolunge. Prøv nu lige at tage det her lidt seriøst. Hør her, din horunge. For 20 år siden sagde vi, du skulle høre efter, hvad vi sagde, men du er lidt af en dar, som kunne høre med en pik i øret. Louis Veste. Prøv nu lige at tage tingene seriøst, din fuskenspacer. Sjette er faktisk på live tv, her din horunge. Louis Vært. Hold nu kæft, Bandit Janne. Jeg køber alle de firma, du prøver at blive ansat i, og jeg køber dig din horunge og får dig til at knippe ting af torben. Alt er umad.